Det får mig så frem til at sige, hvordan er det så, at vi skal så agere som Socialdemokrati? Og her synes jeg virkelig, vi sammen skal tænke os grundigt over. Og så skal vi måske, og nu kigger jeg på Vagn og andre, så skal vi måske lade være med at fokusere på, hvordan er det, at dansk politik har udfoldet sig siden 2001 og frem til i dag. Måske skulle vi fokusere lidt på, hvordan var det egentlig, man gjorde det ikke engang i de gode gamle dage, fordi så mange år er det jo ikke siden Slover og Vagn og alle andre var aktive. Der var det jo rent faktisk sådan, at det ofte lykkedes at samarbejde på kryds og tværs. Det lykkedes også en stor del for os imellem 11 og 15. Men vi er meget fokuseret af det der med de her blokpolitik. Og jeg vil bare sige, verdens nemmeste vil da i realiteten være, at vi lænede os tilbage, og så sagde, nu må blå og blok selv gå ud af den kaos, som de er i. Og I kan se, hvor bindegale de er over blå blok. De er ikke blevet enige om noget som helst. Hvis de tre er enige om noget, så er de konservative i hvert fald imod. Hvis de konservative får, så er Liberale Alliance i hvert fald imod. Eller også kommer Dansk Folkeparti med noget, som er sådan ultimativt indrømme. Vi kunne godt længere tilbage sige, så må det her kaos jo bare få lov at fortsætte, og så er der en begrænset tid, hvor lang tid det så kommer til. Sidst er jeg nu ikke så sikker på. Men vi kan også tænke os om at sige, skal vi så ikke vende tilbage til det, der egentlig har været kernen i dansk politik, og som vi i realiteten også har været kernen i, at Socialdemokratiet nu efterhånden i nogle generationer har haft afgørende indflydelse, nemlig at vi altid går til et forhandlingsbord. Og hvis vi kan se, at udkommet den her forhandling er noget, der peger i den retning, som vi gerne vil, nogle gange er det nogle kæmpe store skridt, vi får taget, andre gange er de måske mindre. Er det ikke det, vi skal have i stedet for? Jeg kan i hvert fald bare konstatere to ting. Jeg kan konstatere for det første, at de gange indtil nu, som er få, men de gange indtil nu, hvor vi har gjort det, så har det givet frustration, og det har givet dønninger i blå blok. Og når jeg så også gerne vil i den situation, så er det fordi, jeg synes også, vi skal tænke på, at vi kommer til igen, det siger naturlovene, fordi vi er så gode og dygtige, at det gør vi. Så er det jo heller ikke ligegyldigt på hvilken måde, vi kommer til igen. Jeg vil bare sige det helt åbent og ærligt til jer. Jeg vil da nødigt, tror jeg, i en situation, hvor vi efter et valg, så kommer til fuldstændig at skal danse efter, hvad Enhedslisten og Alliancen de mener. Det tror jeg godt kan blive en streng tur på jorden. Og derfor vil jeg gerne sige, at vi har gode diskussioner i gruppen lige i øjeblikket. Og vores konklusion er sådan set relativt klar. Vi har ikke tænkt os at holde hånden under Lars Løkke. Han må sådan set selv redde sig ud af det her. Men vi har tænkt os, at hver gang der er en forhandling, og vi inviterer til den, og hvis vi ikke inviterer til den, så er det sådan set godt bank på døren, at hvis vi så kan nå et resultat, som vi kan se peger i den rigtige retning, så har vi tænkt os at være konstruktive. Vi har faktisk besluttet os, at den ansvarlighed, som vi har haft altid, men meget udpræget fra 11 til 15, den fortsætter også i oppositionen.